Oh, I'm tired. Kolla! Jag kan inte följa med här. Ska vi lige prøve at gå ud på vejen? På vejen lige frem? Ja, jeg har ikke været til at ende til sidst med. Hva? Nej, ikke rigtigt. Optager du? Ja, nu optager jeg. Er du rød? Den er easy, mand. Nå, jeg kan ikke få med her. Nej, det er heller ikke sådan. Gå lige ud for. Hvor væk var den? Jeg kan ikke se den længere på den her. Nu skal jeg. Den er hurtig, mand. Vi måske køre i græsset. Så viser vi den i hvert fald ikke. Ja, mand. Sindssygt, den er hurtig, mand. Den er lige så kraftig som min. Bare mindre. Er der en, der har noget at glæde sig til, hva'? Det tror jeg. Det er da faktisk sindssygt. Og jeg har ikke engang trykket den hele dag endnu. Ja, der er eddervame og en, der bliver glad. Så.